Holmegaard har jo været i vores allesammens bevidsthed i rigtig mange år, og er især kendt for drikkeglas, som har stået på danskernes borde i rigtig mange år. Men vi har faktisk nogle meget skønne dekorationsprodukter også. I 2011 designede Maria Berntsen den her lanterne for os. Den startede i de tre mindste størrelser i det klare glas. Så blev det faktisk så stor en succes og blev så godt modtaget af forbrugerne, at vi lavede den hvide version også i de tre små. Og den blev også meget populær. Så faktisk den nyhed, vi har her til foråret, det er en rigtig stor udgave af lanternen, både i klar og i hvid. Lanternerne er jo smukke både for alene, enkeltvis og i grupper, som her. Og når det er jul, så kan man også dekorere dem og lægge kogler ind i dem. Og her er der lagt bolcher ind i en. Så det er faktisk et rigtig alsidigt produkt, som man kan gøre med, hvad der passer til ens eget hjem. En af de moderne glasserier, som er blevet rigtig populær, er Peter Svares Future-serie, som er kendetegnet ved den her bløde, organiske form, som ligger utrolig godt i hånden. Og i den serie har vi fået en lillebror her i foråret, som passer helt perfekt som snapseglas til det ølglas, vi havde i serien i forvejen. Det er, skal man dog lige sige, et stort snapseglas, det rummer 6 cl, så derfor kan det også være rigtig velegnet til forskellige former for shots. Det kan både være sunde shots med grøntsagssaft eller alkohol. Så en super populær serie, som nu har fået en lillebror. Før jul lancerede vi en karaffel i Tom Nybroes meget populære Perfection-serie, og den blev faktisk et rigtigt stort hit i julehandlen. Og her til foråret lancerer vi så en holder, som man kan opbevare karaflen i. Når man er færdig med at bruge sin karaffel, så fylder man den med varmt vand, tømmer den og hænger den direkte op i stativet. Så hænger den der og tørrer og er klar til næste gang, man skal bruge den. Det sidste skud på stammen i Perfection-serien, det er et cocktailglas. Cocktails er utrolig meget op i tiden lige i øjeblikket. Man kigger meget tilbage til, hvad der skete i 50'erne, hvor man serverede utrolig flotte drinks i sådan nogle store glas. Og den tendens er bestemt gået i gang igen. Rundt omkring i storbyerne i Danmark ser man cocktailbars springe op alle mulige steder. Og det er blevet utroligt populært også at mixe cocktails derhjemme. Så Tom Nybroes glas her er faktisk egnet til utrolig mange ting. Du kan lave alle de spændende cocktails, der står i cocktailkogebøgerne. Du kan servere et glas champagne, men man kan rent faktisk også servere en lille forret eller en lille dessert i det her smukke glas. Så selvom Holmegaard er et meget gammelt firma med rigtig mange år på bagen, blev grundlagt i 1825, så følger vi stadig med tiden.